Hallo så derude, og rigtig hjertelig velkommen til den allerførste episode af YouTube-serien Vi Tegner. Mit navn det er Thomas Friis Pedersen, også kendt som Tegneren Top, og jeg vil undervise jer og give jer nogle tips og tricks til nogle forskellige teknikker og nogle forskellige metoder, man kan bruge, så man kan blive til en bedre tegner. I dag skal vi starte med at arbejde med cirkler, og ud fra de cirkler vil vi så lave nogle sjove dyrehoveder. Så det bliver den første lektion. God fornøjelse. Den første øvelse, jeg vil lave, det er simpelthen, at jeg vil prøve at tegne nogle cirkler. Og I kan jo eventuelt prøve at tegne en cirkel, uden at løfte blyanten fra papiret. Det er lidt svært, men det kan godt lade sig gøre. Men de bliver aldrig rigtig helt runde. Den måde, jeg vil lave cirkler på, det er, at man ligesom holder løst på blyanten, og så kommer man ellers i gang, stille og roligt, og lave en cirkel. Prøv at lave den så rundt som muligt. Sådan der. Vi kan godt lave en til. Små, bløde blyantstrøg. Sådan, kan I se? En fin rund cirkel. Vi tager lige en mere her. Prøv at fylde hele papiret ud med cirkler. Sådan der. Men prøv at gøre det i små blyantstrøg ad gangen. Tryk ikke alt for hårdt på blyanten. Sådan der. Kan I se? Vi laver lige en til. Og det er en god lille øvelse at starte med, så man både bliver lidt løs i hånden, og man lærer at styre blyanten. Sådan der. Og så tænker I nok, hvad skal vi dog bruge alle de cirkler til? Det skal jeg nemlig fortælle jer. Fordi i dag, så skal vi nemlig lære at tegne sjove dyr. Og en god måde at starte på, når man skal tegne sjove dyr, det er netop ved at lave en cirkel. Så nu laver jeg lige en her. Igen, små, bløde blyantstrøg. Ikke tryk alt for hårdt, bare stille og roligt. Sådan der. Der har vi en fin cirkel her. Så prøver vi at finde midten af cirklen. Hvor er midten af cirklen? Det er cirka her, ikke? Jeg laver en lille prik her. Og så hvis man laver sådan en lige streg, sådan helt blødt, laver vi en streg, som skal lige igennem cirklen her. Så laver vi en prik her, og en her. Og nedenunder, så laver vi sådan en oval cirkel her. Sådan der. Kan I se, det begynder at ligne noget? Så laver vi også sådan en her. Det er faktisk en næse. Og hvis I ikke har luret det endnu, så er det en næse, og så er det to øjne her. Og så laver vi sådan en lille streg ned her. Og en glad mund. Over øjnene her, der laver vi to øjenbryn. Sådan der. Og så giver vi den lige nogle ører. Kan I se, hvad det er? Det er nemlig en bamsebjørn. En rigtig sød bamsebjørn. Nu prøver vi lige at lave en ny cirkel. Vi holder lidt afstand fra den første cirkel. Og så laver vi en hernede. Igen, små, lette blyantstrøg laver i cirklen her. Igen finder vi midten. Vi laver en lige streg igennem. Helt blødt og forsigtigt. Og igen. To øjne. Og igen, så laver vi lige den her snude. Sådan der. Og så laver vi selve snuden her. Dengang laver vi den som en lille trekant.
Så laver vi sådan en lille omvendt måge, kan man måske kalde det lidt. Sådan der. Og så lader vi lige nogle streger gå ned her og ind i midten. Kan I se, hvad jeg er ved at tegne? Det er i hvert fald et dyr med lange fortænder. Så hvis vi nu lige giver den sådan et øre her, og det andet øre, det knækker vi. Sådan der, så det falder lidt. Så den har et stridt øre og et øre, der falder lidt. Så kan vi give den sådan lidt hår her. Sådan der, kan I se? Så har vi tegnet en sød kanin. Vi tager lige en mere. Igen. En rund cirkel. Bløde blyantstrøg. Ikke tryk alt for hårdt. Stille og roligt. Så laver vi cirklen her. Sådan. Igen finder vi midten. Og trækker en streg henover. Sådan der. Helt forsigtigt. Igen. Vi laver to øjne. Så laver vi... Dengang laver jeg ikke snuden. Dengang laver jeg bare en lille trekantet næse, ligesom den, vi lavede på kaninen lige før. Og igen en lille omvendt måge. Og så giver vi den nogle andre ører. Vi giver dem nemlig sådan nogle lidt trekantede ører her. Kan I se, hvad det er? Det er jo en kat. Sådan der. Så kan vi lige give den lidt knorhår her. En bløde pensels blyantstrøg her. Sådan. Så har vi en tydelig lille missekat. Så I kan godt se, at man kan jo lave rigtig mange sjove dyr, bare ved at lave cirkler. Skal vi tage et par stykker mere? Igen. Bløde blyantstrøg. Laver vi en cirkel. Igen finder vi midten. Så er der en blød streg henover. Sådan der. Og vi ved jo godt, hvor øjnene skal være. Dem sætter vi nemlig her på midterlinjen. Sådan der. Nu tror jeg, jeg laver den der lidt store snude igen. Sådan. En trekantet næse. Dengang er den lidt større, kan I se. Med katten og kaninen, der lavede vi jo små trekantede næser. Dengang så laver vi en lidt større en. Igen, den glade måge. Og denne gang, så laver vi en mund. En rigtig mund. Sådan der. Og kan I se, hvad det er? Jeg tror, man kan som regel se det, når man laver ørerne. Denne gang, der laver jeg sådan nogle ører her. Sådan. Og lidt hår her. Så. Det er jo en sød lille hund. Giver den lige en lille tunge. Sådan. Så har vi lavet en hund. Skal vi lige tage en mere? Igen. Cirkel. Små bløde blyantstrøg. Sådan der. Vi finder midten. Laver en streg henover. Igen placerer vi øjnene på linjen. Denne gang laver jeg sådan nogle lidt større øjne. Sådan der. Ikke? Jeg efterlader lige lidt hvidt. Det ser ud som om det er sådan et genskær fra noget lys, der skinner i øjnene her. Ikke? Sådan der. Kend lige nogle øjenbryn nu, hvor vi er i gang heroppe. Sådan der. Og denne gang, så laver jeg en anden slags. Kan I se? Det er et næb, jeg er ved at lave. Det er lidt svært at lave det næb. Men I er velkommen til at prøve. En glad mund her. Sådan. Så har vi en meget rundhoved
and. Rap, rap, kan den sige. Det var dagens lektion. Jeg håber, I har nydt det. Og der er i hvert fald nok at øve sig i. Lav en masse cirkler. Lav en masse sjove dyr. Det er kun fantasien, der sætter grænser. I kan lave jeres egne dyr. I kan prøve at lave æren. I kan prøve at lave igen hunde og katte og kaniner og bjørne. Eller ænder eller en lille pipfugl. Eller hvad I nu har lyst til. Nu har I så lært, hvordan man laver en fin rund cirkel. Og I har lært, hvordan man kan lave dyrehoveder ud af de cirkler. Så nu er det bare om at øve sig indtil næste gang. Fordi næste gang, så går vi altså lidt videre. Udover at vi tegner hoveder, så skal vi også have lavet nogle kroppe til vores dyr. Så det bliver sjovt. Håber, I har lyst til at være med. Tak for nu. Hej.